på den måde. Lasser! Ja, hallo! Hvor mange penge vil du give for at komme og hjælpe dig? Ikke nogen! Jeg kan godt klare det! Du er altså farlig nogle gange, så. Okay. Så nu er det klar, når han snart smutter, han var. Hold ham. Ja, Hold ham. Jeg går der. Kan du ikke lade mig? Kom med dig i strillet. Så vi er her ikke hygge os igen. Ja, det er jo det, han laver. Du skulle da ikke skubbe vildt med ud, vel? Ja, ikke så meget. Fortæl. Så lad være at skubbe det ud, eller? Kom, prøv, mand. Få det super. Shit, væltet. Fuck, du ikke for smart, du har ikke både det. Hvad er det herovre? Det er da tidligere. Det er ikke noget at læse. Vælter en skæve. Så kan I da bare lade være med det, han er meget for. Det gider da prøve. Det er helt over nu. Det var alt for meget over. Slap nu af. Det var ellers. Skub lidt tilbage. Skub lidt derovre. Okay. Kommer det andet skab ud? Vil der op, der kravle ned, mand.